Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Tamaris. Her vil fat i en rigtig god vinterstøvle og lave den her flotte brune farve. Det er olieret af Nubuk her på fronten her, og så er det sådan noget præget skind, der er op omkring anklen, så den er meget, meget blød hele vejen op. Tyk fod er indvendig, og det lyse, vi kan se hernede i, herfra og ned, er lavet i rigtig uld, så den er altså dejlig varm. Så er der lige lidt pyntepels her oppe i toppen, hvis man har lyst til at folde støvlen ned. Der er lynlås her på ydersiden, så den er ret nem at komme i, og lynlås er lukket her op til, så der ikke ryger sne ind igennem. Der er nemlig en Sympatex-membran i den her støvle, det vil sige, at hvis den bliver våd på ydersiden, så bliver den altså ikke våd indvendig, så den er rigtig god til sne. Lyse gummisåler nedunder, rigtig god profil under, så man står ordentligt fast, og så er den blød og fleksibel samtidig. Støvlen rummer godt i bredden og er lidt til den store side. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.